fortælle. Mm. Om lidt. Lige nu der filmer jeg dig sammen med rotterne. Ja, så må jeg få billede. Ja, du kan tage et billede bagefter. Ja. Det er frække, hva'? Det bliver frække. Bare frække. Kom og bæde, læg. Mm. Kom nu. Ja, må du bare hen til dem igen. Du skal nok få lov at tage et billede. Det er jo bare sådan en legetøjscene. Kom billedet nu. Kom mig i billedet. Lige med et øjeblik. Lige et øjeblik. Kan du bare se.